Vi anbefaler 3-5 daglige fodringer i farstallen, fordi vi vil gerne lære den lille gris at æde vegetabilske produkter, så den kan lettere håndtere fravænningssituationen. Man skal selvfølgelig starte med en lille mængde, fordi vi skal jo ikke bruge foder som strøelse. Foder skal aktivere grisene og skal lære dem at komme til fodret. Det gør det også lettere den dag, de bliver fravænne og kommer her til klimastallen, at de kender fodret og ved, hvad det er for en, hvad det skal bruges til. Det fremmer foderoptagelsen. Jamen, det er vigtigt at starte allerede inde i farstallen med de her tiltag, fordi det er vigtigt at tænke, at grisen skal være klar den dag, den bliver fravænnet. Det er ikke en proces, man skal starte op på fravænningsdagen, at grisen skal være klar til at æde tørfoder. Samtidig med, så har foderoptagelsen også stor betydning for succesen ved at fravænne uden sink. Det drejer sig om at give dem noget mange gange og tit, så de får interessen for det, at de begynder at æde. Og vi har faktisk indført et system med små skovle til henholdsvis uge 2, 3 og 4, således at det er nemt ikke at komme til at give for meget foder. Her er det jo tildeling af foder til uge 2, hvor grisen er efter fødsel med den mindste skovl, som vi bruger. Og vi gør det 3-4 gange om dagen for at få stimuleret grisen til at komme hen og kigge i, hvad det er for noget, vi serverer for dem, og for at gøre dem nysgerrige.